Stjernen er bare det dejligste sted. Det her det er den dejligste dag at være med Team Stjernen. Team Stjernen er det bedste. Nogensinde har aldrig fået noget lignende. Det er vildt. Det er 24. januar, eller det er det ikke. Team Stjernen, det er i forhold til min opvækst. Der har betydet utrolig meget. Og det er alle dem, jeg hænger ud med i dag. Det er dem. Det er de samme mennesker. Team Stjernen er jo familien den 24. december. Alle er bare Team Stjernen. Jeg er bare så glad for at være her i dag. Og det er jo tradition, og man kan jo ikke, man kan jo ikke holde rigtig jul uden at være her. Vel, Troels? Nej. Team Stjernen. Team Stjernen er mangfoldighed og sammenhold, og ikke mindst gakkergøjle. Team Stjernen er den bedste klub ever, som har løftet min spirituelle ånd. Og det har jeg været rigtig glad for. Jeg er taknemmelig. Tak til TS. Jeg ser et udviklingspotentiale. Jeg synes, det er fantastisk, at man har en forening, der er samlet om mælkesnit. Mødes hver jul, 24. december, kl. 12 på tanken, og nyder en mælkesnit. Godt koncept. Jamen, det kan siges med et ord. Team Stjernen, det er mit liv. Det er et stort ansvar at have så mange. Have sådan en stor flok, der følger en. Men det ansvar har vi taget på vores skuldre, og det ansvar hedder Team Stjernen. Team Stjernen er en klub, der simpelthen bringer sammenhold blandt de bedste mennesker i Danmark.